Donald Trump får nu en chance for at udnævne en dommer til højesteret. Det sker efter, dommeren Anthony Kennedy siger, at han trækker sig fra jobbet som højesteretsdommer. Anthony Kennedy er 81 år og har været højesteretsdommer i USA i mere end 30 år. Han har siddet med ved nøgleafstemninger om højt profilerede spørgsmål som abort, homoseksuelles rettigheder, våbenlovgivning, kampagnefinansiering og stemmeret. Læs også, ingen dommer eller sagsbehandling, Trump vil straks udvise invaderende migranter. Kennedy fortæller ifølge Reuters, at han har informeret sine kolleger og præsident Donald Trump om hans planer, og at hans fratrædelse vil træde i kraft i slutningen af juli. Der er 9 dommere, der må dømme ved højesteret i USA. Det er den på det tidspunkt siddende amerikanske præsident, der vælger dommerne. Derfor bliver det ofte meget politisk. Præsidenten vælger en dommer, der er på linje med den førte politik i landet. Det var præsident Ronald Reagan, der valgte Anthony Kennedy som dommer for højesteret. Det så man så sent som i går, hvor højesteret med stemmerne 5 for og 4 imod godkendte Trump-administrationens indrejseforbud af personer fra en række muslimske lande. Forvent kort proces uden Anthony Kennedy er der 4 liberale dommere, der blev udpeget af demokratiske præsidenter og 4 konservative, der blev navngivet af republikanere. Kennedy er kendt for at være en svingstemme i USA's højesteret. Nogle gange stemmer han sammen med de liberale dommere og andre gange med de konservative. Derfor vil den dommer, som Trump indstiller til jobbet, sandsynligvis give de konservative et solidt flertal. Men dommeren skal godkendes i senatet, hvor republikanerne har et snævert flertal. Men demokraterne kan blokere udnævnelsen i en periode. Republikanerne blokerede omvendt i et helt år for, at senatet kunne stemme om præsident Barack Obamas kandidat til en ledig post i højesteret. Da Trump blev præsident, blev det hans kandidat, der blev valgt i stedet. Læs også, endnu en toprådgiver forlader Trump den første højesteretsdommer, som Donald Trump udpegede, var den konservative Josh Neil Gorsuch. Han tiltrådte i april 2017. Ifølge op vil Donald Trump formentlig navngive en nomineret inden for få uger og sætte i gang en proces, der kunne give bekræftelse af en ny dommer før midtvejsvalget til november. Der er allerede nu flere navne i spil. Trump lavede en liste med 25 navne, da han valgte Neil Gorsuch. Af dem er der 24 navne tilbage.